What up boys, velkommen til den aller sidste episode af Kongerne af Premier League. Og som I kan se på skærmen her, mine damer og herrer, så skal vi altså få spillet de aller sidste kampe, vi har. Og vi kan faktisk tage et kig på vores kalender. Der er literally kun tre kampe tilbage. Vi har United på udebane, Watford på hjemmebane, og så har vi altså Champions League-finalen 28. maj mod Borussia Dortmund. Så spændende bliver det her i hvert fald. Jeg tænker, at vi kommer til at gøre det. Vi har den her kamp mod United. Den simulerer vi. Den er så fuldstændig ligegyldig. Men vi kommer selvfølgelig til at spille kampen bagefter mod Watford, fordi vi skal se os løfte Premier League-trofæet til sidst. Og efter det, så har vi jo så selvfølgelig den helt store, som også skal spilles. Det er Champions League-finalen. Så ja, og bagefter der, så kan vi lige hurtigt tage et kig over sådan hele sæsonen. Kig på topscorerlisten, topassistlisten. Kig på, hvordan vi har klaret de forskellige turneringer og sådan noget. Det gør vi til sidst. Alt det sjove. Så ja. Lad os bare komme ind i den allerførste kamp i hvert fald. Og som vi kan se, så stiller vi op i total reservespækket holdopstilling. Vi kører altså med Kepa på kassen, så kører vi Marcus Alonso, Thiago Silva, Rüdiger, Reece James ned i forsvaret, og så har vi Kanté, Kovacic på midtbanen, Mount Sheik på de to offensive, og Pulisic og Lukaku op foran. Så ja, den her kamp, som sagt, vi simulerer den bare. Jeg er så fuldstændig ligeglad, om vi vinder eller taber, eller hvad fanden vi gør. Det skal bare overstås. Ej, det er godt lavet der. 1-0 til United. Cristiano Ronaldo. Shhh, ingen andre end manden om selv gør det til 1-0. Og lidt efter, så bliver der flottet til halvleg her. 1-0. Ronaldo med målet. Der har været chancer at begge ender faktisk. United kunne have kommet på 2-0, lige så vel som vi kunne have kommet på 1-1. Så ja, ikke så meget at sige. Lad os bare komme videre. Ui, så bliver det 2-0 der. What the fuck? Jeg ved ikke lige, hvad fanden han lavede ude på kanten. Der er så en spiller der med det søde og med godt ud. Nå. Igen, jeg gider ikke rigtig godt, jeg gider ikke at prøve at sætte nogle udskiftninger eller sådan noget, fordi jeg har det sådan lidt, jamen så hvis jeg, lad os sige, at prøve at skifte en eller anden harvold, eller hver noget, og det så ender med at blive skadet, nu hvor vi har en Champions League-final forude. Altså, lad det nu bare ligge. Ui, 3-0, okay. Før play, vi bliver så også kørt over her lidt. Lidt vildt et andet sted, altså det er jo ikke fordi jeg sætter total, well, yeah, okay, jeg stiller ret reserve, eller moralen er måske også ret lav hos mange af spillerne, jeg tror også, at derfor det klarer os, vi klarer så dårligt, når jeg spiller med reserve, for mange af spillerne får jo ikke så meget spilletid, så det er klart, de har ikke match fitness, de har ikke lige særlig høj moral og sådan noget, men det er også fuldstændig ligegyldigt, som sagt, vi tabte 3-0 her, jeg kunne vildt ikke være mere ligeglad, så lad os bare komme videre. Og når det så er sagt, mine damer og herrer, vi har den aller sidste Premier League kamp i den her sæson. Som sagt, I kan se stillingen her. Ligegyldigt hvad, så kan Liverpool ikke nås. Vi er 4 point foran. Så ligegyldigt hvad, vi ved, at vi har vundet Premier League titlen. Vi skal bare nå spille den her kamp her, så når kampen er afsluttet, så kan vi se os løfte trofæet. Og selvfølgelig så er der ikke nogen tvivl om, hvordan vi stiller op her. Vi kører med Dibu på kassen, Walker, Rüdiger, Christensen, Spinazzola i forsvaret, Kanté, Goretzka på den defensive midtbane, Hazard har også på den offensive, og Werner Lukaku op foran. Ja, jeg ved godt, det er den stærkeste holdopstilling. Jeg ved godt, det er kun mod Watford og så videre, men jeg har det bare sådan lidt, det er den sidste Premier League-kamp. Vi skal selvfølgelig altså ud og put on a show. Og så satser vi bare på, at jeg ikke får nogen kæmpe skade, fordi så bliver jeg ret trist faktisk. Det vil være utrolig nederen. Okay, det er godt lavet. Oh my god, det var godt lavet. Jeg ved så ikke, altså igen, det er det der med skift til den rigtige spiller. Jeg sidder og trykker L1 på gangen, der sker ikke så meget. Hey, Bamford spiller Watford, what the fuck? Okay, big up Bamford. Nå, ender til Watford. Igen, jeg synes ikke rigtig, jeg kan gøre noget der, for jeg prøver at skifte spiller. Den skide kan jeg skifte den spiller, jeg gerne vil have. Det er meget frustrerende, men sådan er det. Godt lavet det her, Goretzka, så er han igennem, og lad os da bare prøve afslutningen der. Jeg ved ikke, måske jeg skulle have spillet Werner inden foran, det kunne jeg måske godt. Vi kan også bare være sygt heldige at få et mål. Lidt klamt mål, men det tager vi med. Jeg troede egentlig ikke, at Werner ville nå at komme ind foran, det var derfor, jeg ikke spillede ham og bare skød med Goretzka, men jeg kan faktisk godt se lige til sidst, han når så lige at blive fri, faktisk, hvis vi lige lægger mærke til Werner dernede. Han når faktisk at komme ind foran forsvarsspilleren, og well, så rammer stolpen, og forsvarsspilleren rammer den, og målmanden, hvad laver det egentlig helt præcis der? Ah, en klassisk EA glitch. Vi tager det. Oj, Werner, godt lavet. Der skal være 2-1. Det var eddermame tæt på i hvert fald. Oh my god, Watford er ved at score til 2-0. Oh my god. Okay, der var eller til 2-0 til 2-1. Fuck, man, der blev det lige alligevel spændende til sidst. Men okay, vi går til pause med en 1-1
1'er, og ja, ikke så meget at sige, det er jo bare sådan lidt en chill kamp, jeg vil være ærlig at sige, jeg tager måske ikke sådan 100% seriøst, så ja, men lad os da lige håbe, vi kan få sejren alligevel. Og så har vi Sven Werner Dybden, come on. Hvem har vi inden foran? Vi har Lukaku, vi har også en Kai Havertz, der skal gå det til 2-1, okay, vi får den lige i sidste ende, man, hold nu kæft, det holdt altså hårdt, det der, ikke et særligt godt hovedstød, den ligger jo egentlig rigtig godt til ham, kan man sige, han skal jo bare, men han skal jo bare hætte den ind, og så alligevel får Bachmann faktisk lidt hånden på, men går heldigvis ind alligevel, rigtig, rigtig godt lavet af Timo Werner, og altså indlægget er jo fantastisk, og altså, ja, vi tager det. Oh my god, det er godt spillet. Okay. Fed kamp, vi har i hvert fald. Det er fed sæsonafslutning. Ja, det kan også ned. Oj, og så har han kørt Timo Werner. Ja, og der er jo faktisk bare en vej. Sidder den lang hjørne? Okay. Hvad foregår der her? Det er bare end-to-end football. Som jeg siger, det er en fantastisk sæsonafslutningskamp. Det må vi så lige give dem. Og Werner selvfølgelig den her gang også kommer på tavlen og smækker den bare ved krogen. Det skal vi næsten lige have lov til at se igen faktisk. Det var et utroligt godt mål faktisk. Sætter lige pacen der, bum bum, og klapper den bare ved krogen. Altså, no chance for keeperen. Okay så. Nå, nu er vi altså godt i gang. Lad os lige få lavet nogle udskiftninger her. Bare lige fordi vi kan. Hvad kører vi? Thiago Silva, Reece James... Og Hakim Ziyech. Ja. Og Timo Werner, han er der bare kørt. Han skal bare ind i dybden. Skal vi op lige og lukke og slukke for en god ordens skyld. Timo Werner, kan han afslutte lige så godt som før? Det kunne han ikke. Prøver hjørnesparket efterfølgende. Lige til Lukaku. Kommer først på den der. Og på mirakuløs vis, så går den igen. Og spørgsmålet er, om der ikke bare bliver ført af, når vi losser den her ud over sidelinjen en gang. Det gør der. 3-2 vinder vi. Og ladies and gentlemen, we are the champions, my friends. Okay, ja. Men vi vinder 3-2 her. Woo, let's go, Timo Werner. Han scorede et enkelt mål. Og der er fokus på Lukaku. Selvom det er Timo Werner er ikke engang i shuttet. Men der er ham, der scorede målet. Det er ham, der kom frem i hvert fald. I don't know. Oh well. Jeg håber, der kommer en trophy parat frem. Jeg har ikke lyst til at trykke skip. Fordi, hvad nu hvis det kommer frem, og jeg kommer til at skippe det? Det vil være lidt antiklimatisk. Så ja, vi håber, der kommer noget. Hallo? What? Hallo? What? Kom der ikke noget frem? Bro, det var den eneste grund til, at jeg spillede kampen. Jeg spillede literally hele kampen af den eneste årsag, at jeg gerne ville se at subtrofede, og så sker det ikke engang. Jeg skippede ikke noget som helst. Der var ikke engang noget sådan, et eller andet med sådan, åh, let's go, fansen er glade, eller sådan noget. Det var lidt bare som om, det var en almindelig kamp, der afsluttede. Are you kidding me? Har det ikke altid været en ting? Er det bare mig? Er det bare mig, der er dum? Jeg sværger, det altid været en ting. Det er jo den sidste kamp på sæsonen, vi lyder trofæet. What the fuck? Jeg er så forvirret. Hvad er det? Hvad? Det er det største bullshit, jeg nogensinde har set det der. What the fuck? What the? EA? Jeg er blevet skamet her. Jeg er blevet skamet. What the fuck er det, jeg lige har oplevet? Oh well, der er ikke så meget at gøre. Vi må bare videre i programmet, videre i teksten. Vi har en kamp her mod Dortmund. Vi har ikke bare én kamp. Vi har kampen. Champions League finalen mod Borussia Dortmund. Vi er jo teknisk set forsvarende Champions League mestre. I forbindelse med, at vi faktisk vandt den sidste sæson. Så det her, det er jo ligesom vores måde at vinde den 2 år i streg på. Let's go! Så ja, man kan sige, hvis vi vinder den her kamp, så er der vel forhåbentlig et trophy lift. Så jeg håber da lige, at vi får lov at se det, men det kunne være nice. Men ja, prøv at høre, mine damer og herrer. For sidste gang nogensinde i den her serie her, så skal vi bare komme igennem det. Holdopstillingen lyder som følgende. Mandi på kassen. Walker, Rüdiger, AC, Spinazzola nede i forsvaret. Kanté, Goretzka på den defensive midtbanen. Hazard Havertz på det offensive, og lige en sidste gang, for en god ordens skyld, Werner og Lukaku op foran. Oh yeah, let's fucking go. Det går godt lavet det her.
Lukaku, så skal der være 1-0. Come on, Romelu Lukaku, man. My fucking guy. Det er godt, han er god i FIFA, når han er pivhammerende i virkeligheden. Men ja, Lukaku, let's fucking go. Fantastisk start. Første chance i kampen. Tilfalder altså også Lukaku. Make no mistake. Vi får den altså lige igen her. Tager den ind i feltet. Fantastisk lille ball roll. Og ham brød den bare op i krogen, ligesom Werner gjorde før. Han så lige, hvordan Werner gjorde, og tænkte, ja, det kan jeg også gøre. Og så gør han det. Klasse. Åh, det er ikke godt det her. Åh, nej. Men de, what a fucking save. Seriøst. Lige bagefter på kickoff, så de vil have spillet til en chance. Heldigvis for os, så er det en forfærdelig afslutning af Marco Reus. Men de, ja, han skal selvfølgelig tage den. Og det er godt lavet det her. Come on, Lukaku. En vej. En vej. 2-0. Skal den stå her? Come on, Lukaku. Det er så fucking vigtigt. Og det viser også bare de små marginaler i fodbolden. De har lige haft en 100% chance på Borussia Dortmund, så Marco Reus ikke får noget at gå ud af. Har han scoret den hele anden kamp, så står den 1-1. I stedet for går vi op bagefter og scorer til 2-0. Come on, man. Ah, det er ikke så godt det her. Det er lidt noget pis. Det er godt spillet. Føj, hvor det godt spillet. Dortmund, mand, den her gang, der er altså en solid afslutning for sendt afsted. Altså, men de, han er bare igen på plads dernede. F, det er godt sparket af Bellingham, det korte hjørne der. God refleks, men de er heldigvis. Ui, Hazard. Her, han får den sgu med her. Sidste chance, måske lige en pausefløjtet. 3-0, skal det være her. Come on! Okay, det er klamt. Det er klamt. Men what the fuck is going on? Træner det første halvleg? Og det bare, altså, man kan så sige, at det er selvfølgelig uheldigt, fordi Dortmund har haft også gode chancer. Og skulle måske altså score et enkelt eller to. Ja, jeg ved ikke lige helt, hvad der sker her. Jeg ved ikke, altså, jeg prøver først at spille ind til Havertz, han bliver så dækket op. Tager afslutningen selv, at Werner så når at komme først på den, og keeperen faktisk pretty much selv nærmest fører den ind i mål. Det er meget heldigt. Men jeg pause bliver der forhold til her. Hold nu kæft, havde jeg aldrig nogensinde regnet med, at vi skulle have det. Sådan nemt i Champions League finalen. Vi har lige strugglet imod fucking Watford. Der skal jeg så sige, at jeg tog, altså igen, jeg sad bare og spillede kampen. Jeg skulle bare igennem den. Her der sidder jeg selvfølgelig og tryharder. Så det har nok også lidt med det at gøre, men stadigvæk. Men vi kan også bare se, altså. Dortmund er jo godt med, de har boldtid, så de har nogle gode chancer osv. Og skulle som sagt måske score en enkelt mål eller to. Men vi er bare mere kyniske, så ja. 3-0. Decent. Jeg har til Dortmund her, den ligger eddermame godt til Haaland, der kommer godt op til den der. Det er smukt. Timo Werner, oh my god. Fuck, en afslutning han sendte afsted der. Hvordan fanden havnede den næsten i målet? Åh, det er godt spillet. Hvad laver jeg? For helvede, hvad laver jeg, mand? Jeg ved egentlig ikke helt, hvorfor jeg er gået med Mendy. Jeg tror det, fordi jeg tænker, hvis han vil begynde at drible ind i feltet, så vil jeg gerne ud og presse ham lidt. I stedet for, så smækker den bare ind over. Det var faktisk utrolig godt lavet. Hvordan kan han så stå så... I'm sorry. Hvordan kan vi have fem forspillere stående nede i den ene side af feltet? Og så røges bare helt fri inden foran. Det er jo den letteste mål, der kommer. Okay, den kræver lige lidt, den kommer op i luften. Men stadigvæk frit mål. Ret nemt mål for ham at score i hvert fald. Ja. Okay, well, vi skal selvfølgelig lige sørge for at holde ud i de sidste 20 minutter her, så vi ikke smider det hele. Vi skal have lavet nogle udskiftninger, og lad os da bare gøre sådan her. Vi kører Mason Mount, vi kører Christian Pulisic måske, og ja, vi har kun tre udskiftninger tilbage, eller en udskiftning tilbage til fire forskellige spillere, så lad os tage en Kovacic ind der i stedet for Goretzka. What? Jeg troede AC havde styr på den der. Hvorfor lod han bare bolden gå? Bolden går forbi ham. Jeg styrer ham. Han lader mig tage bolden. Oh my days. Hvorfor skal vi lige pludselig sikre det her spændende nu? Således mine damer og herrer. 2 minutter lagt til, inden vi kan kalde os for Champions League mestre. Måske lige en sidste mulighed her. Lukaku måske vil have sit hattrick her. Ved du hvad? Lad os prøve det. Lukaku, top corner. Okay. Okay. What a fucking finish. Sikke dog en fucking afslutning. Først og fremmest afslutningen, altså for Lukaku var god. Men en afslutning på kampen også. Lukaku stepper lige op her på fadet til aller sidst. Tænker jeg, så skulle have mit fucking hattrick. Knaller den op i krogen. Jeg ved godt, altså Kanté havde et godt løb der, men han trækker også spilleren med sig.
Altså, hvad fanden, jeg ved ikke lige, hvor jeg lige pludselig har de her afslutnings... afslutningsfærdigheder fra. Men hver gang jeg har forsøgt at afslutte sådan modsatte top corner, så har den bare siddet der hver eneste gang. Fuck, det er godt lavet det der. Og med det, bliver der vel også bare flot af, så snart bolden bliver givet op. Mine damer og herrer, vi er fucking Champions League mestre. Vi vinder the double. Vi røg ud af FA Cup'en til, og var det Spurs. Jeg kan ikke huske, om vi røg ud til Carabao Cup. Jeg kan ikke engang vandt vi overhovedet Carabao Cup'en. Det kan jeg slet ikke huske. Well, ligegyldigt hvad, vi har i hvert fald vundet the double. Champions League mestre, Premier League mestre. Lukaku stepper altså op her. Hattrick i Champions League finalen. Et lille selvmål af Burki også, som hvad hedder det, Timo Werner står bag. Og med det kan vi nu få lov til at se os lytte til trofæet faktisk. Det kunne faktisk være fedt, hvis vi kunne få lov til det. Ah, men det er fantastiske scener at se på spillerne der. De er glade, de hopper rundt, de nyder det. Og her har vi den altså. Come on, boys. Vi får den lige igen. We are the champions, my friends. Men er det virkelig Lukaku, der var kaptajn, skal løfte den? Nå, okay, jeg synes, at sige, det er det da ikke. Er det Kanté? Jeg håber, det er Kanté. Ja tak, det er Kanté. Vores kaptajn, come on. N'Golo, N'Golo. Kante, let's fucking go. Vi blev som sagt snydt for at se os løfte Premier League trofæet. Vi får så lov til at se os løfte Champions League trofæet. Pokalen med de store ører. Hattrick af Lukaku fører os til sejren her. Og selvfølgelig smiles all around på spillere og fans. Og ikke mindst the coach. Let's go. Og således, mine damer og herrer, we made it. Vi er her altså. Vi kan officielt afslutte sæsonen. Og skal vi ikke bare lige hurtigt igen lige tage et sidste kig på de forskellige ting, som vi kan kigge på. Vi har stillingen her. Premier League vinder vi med hele 6 point over Liverpool. De smed åbenbart, hvad? De tabte deres sidste kamp, eller hvad? Det må de så have gjort, fordi der var vi vel... Jeg kan ikke huske helt præcis, at de, eller det måske spillede uafgjort i deres sidste kamp, tror jeg faktisk, de har. Hvis man kan få lov til at se den her i siden, selvfølgelig. Det er der sidste kamp, de spillede. Den har vi... Her 2-2 mod Wolves 4. Så vi ender med at vinde med 6 point. 88 point i alt. 27, hvad hedder det, sejre ud af 38 mulige. 7 uafgjorte og kun 4 nederlag. Vi har scoret 73 mål. Kun lukket 25. En suverænt det bedste forsvar i hele ligaen. Og I kan lige over det se samlet stilling for alle holdene her. Vi har Chelsea, Liverpool, United, City, top 4. Ellers kører vi bare Arsenal og Spurs længere ned om bare tabellen, og de tre nedrykkere, det ender med at blive Norwich, Watford og Leeds United ryger ned. Oh my god, der var tre hold på den samme. Der var no fucking way. Brentford og Leeds United har præcis samme alt. De har samme antal sejre, uafgjorte, tabte, samme mål scoret, samme mål imod, og det vil sige ergo også samme målforskel og samme antal point. Oh my god, de ender literally med... Og vi bliver afgjort, hvad det må være indbyrdes, det bliver afgjort på så mellem Brentford og Leeds. Holy fuck, det tror jeg, at jeg oplevede før i FIFA. Ikke at det er noget, man oplever. Altså, ikke at jeg har haft mulighed for at opleve så tit, men stadig hold da kæft. Okay, sindssygt. Men jeg ellers har videre nogle af de andre turneringer. Hvad har vi ellers? United ender med at vinde FA Cup'en. Okay, lad os lige det se. Hvor kom vi ind hen? Vi kom ind i runde 4, gjorde vi ikke. Der slog vi Mansfield 3-0. Jeg ved ikke, om vi kom ind i runde 3 allerede. Faktisk, så slår vi Crawley Town 5-0. Okay, så 5-0 og hvad hedder det, 3-0 her. Så skulle vi så ud i 5. runde. Vi slår Fulham 3-1. Og så taber vi så til Spurs, ja, i runde 6. Det vil sige kvartfinalen. Okay, det ender så med, at United, de tager den mod Leicester i, hvad hedder det, finalen. Okay, 3-1 til dem. Vi vandt Carabao. Det er rigtigt, ja. Det er sgu da rigtigt. Det var der var rematch mellem os og Liverpool. Og hvordan gik det ellers her? Hvordan kom vi her til? Hvornår er det, vi kommer ind? Er det i runde 3, tror jeg. Ja, vi slår Middlesbrough 2-0. Vi slår Nottingham Forest 4-0. Vi slår Everton 3-2 i kraften. Det kan jeg faktisk godt huske, ja. En meget, meget, meget intens kamp. Og så slår vi altså West Ham på straffesparkskonkurrence. Sheesh. Og så vinder vi så 4-0 i finalen åbenbart. Det var lidt vildt egentlig et eller andet sted. Og hvad har vi ellers? UEFA Super Cup vandt vi selvfølgelig mod Villarreal i starten af sæsonen. Og så har vi altså Champions League. Skal vi lige se igen? Vi har altså her i gruppespillet. Eller man får en førsteplads, en del førsteplads. Vi ender så alligevel over Juve på grund af noget indbyrdes, må det være. Slår, hvad hedder det, Barca 2-1 samlet i 8. dels finalen. Holdt altså hårdt her. Slår PSG samlet 4-2 i kvartfinalen. Slår Sevilla samlet 3-2 i kvartfinalen. Det har været tætte kampe her. Og så smadrer vi så Dortmund 4-1. I finalen. Real Betis vinder Europa League. Hvad med Conference League? Den vinder Roma mod Spurs. 2-0. Okay. Udover det, så har vi... VM. Spændende. Er Danmark med? Danmark er ikke med. Vi er her. Vi røg ud til Tyskland og Grækenland. Okay.
Ja, jeg har set nok. Jeg gider ikke at se mere. Vi har lige det aller sidste her. Vi har altså vores topscorer, første chok. Lukaku ender med at være klart suveræn topscorer i Premier League med hele 23 basser. Werner kommer også ind på en femteplads med 15 af slagsen. Okay, har vi andre på? Ikke rigtig nej. Hvad med i... nu skal jeg se en gang her. Hvad har vi ellers? Assist, hold da kæft. Okay, der har vi Hazard på 17. What the fuck, dude? Werner på 14. Lukaku på 9. Vi har selv Goretzka på 8. Havertz på 7. Hold da kæft, det er faktisk ret insane. Hvad med clean sheets? Men de er klart nummer 1. Let's go med 21 clean sheets. Det er faktisk fuldstændig sindssygt, når jeg tænker over det. Gule kort og røde kort, der er vi ikke rigtig på heldigvis. Vi har Spinazzola, han fik et enkelt. That's it. Okay, hvad har vi ellers, så vi kan kigge i? Ellers, vi kan kigge lige over i Champions League også. Jeg skal ikke sidde og kede jer alt for meget med det her. Så I kan jo selvfølgelig bare springe det over. Men ja, lad os lige tage Champions League også her. Lukaku, han bliver vel, jeg skulle lige sige, han når vel egentlig at overtage topscorerlisten fra, eller han bliver så delt sammen med Haaland. På grund af sit hat-trick i Champions League-finalen, det mål, han scorede til sidst, det havde betydning jo. Han vinder The Golden Boot i Champions League. Let's fucking go. Hvad med assist? Timo Werner med 11 i 11 kampe. Det er faktisk bare klamt. Bro, han har over dobbelt så mange som nummer 2, Suso. Clean sheets. Der har vi, men de er kun på 3. Wow. Vi har faktisk lukket mål ind i mange Champions League-kamp. Sheesh. Okay. Gul kort og rød kort. Ikke så meget. Det er så ja, mine damer og herrer. Det var altså det for kommende Premier League. Vi er done. Og jeg nåede faktisk at afslutte serien, inden vi endte med at svede i september. FIFA 23 kommer ud i morgen eller overmorgen. Og sådan, så ja, wow. Jeg ved ikke, hvad der skal ske nu på kanalen faktisk med serie eller sådan noget. Det kan være, jeg finder på et eller andet. Vi ser på det. Men anyway, Sports & Girls, det er bare så det for den her serie her. Ja, andet kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak for jeres støtte, både på videoen her, men serien generelt, der har været fantastisk. Jeg beklager, det har taget så lang tid, men det er kortere tid, end det plejer, så ja, I må leve med det. Ja, men anyways, tusind tak for støtten her. Det har været en fornøjelse at underholde jer og lave serien her for jer. Andet kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til jer. Og vi ses.